Ja, jeg var ved at brække mig ind i skuddet, da jeg skulle op til den. Det er ligesom torskeroven. Det er bare torskeroven, Jimmy. Det skal du bare sige. Fiskepiller. GL. Good luck. Skal jeg spise det? Ja. Han skal ikke. Er det ikke giftigt sådan noget, Jimmy? Nej. Nej. Ja, 3 gange så er det væk, Jimmy. Så skyld det ned, mand. Jeg sutter ikke fingrene, jeg må godt tage dem af. Så lad det gå. Smager sgu meget godt. Ja, det er torskeroven, jo. Det sætter sig lidt underligt i ganen. Hold kæft, det er sygt. Næste gang kan du så sige til ham, at han skal have noget lort i munden. Kan du kolde dig så? Kæft, hvor du laver. Ja, han må godt brække sig bagefter. Jeg må brække mig bagefter, jeg må ikke brække mig undervejs. Hvor tennis godt det der. Vil du dele med ham? Jeg håber, jeg lige kunne dele det her i 2 bidder nu, så ellers kunne jeg have flere. Altså, 1 gang første gang ned med hele lort. Nej. Så er det græs også. Det er godt, der er helt stegt pattegris bagefter. Jeg gad godt, han bare lige kylde lidt, så jeg ikke tager den plov. Og du fortjener, hvis du kan det der nu. Velkommen til 5.000 like på Facebook. Er det den sidste? Ja. Det kan du ikke have den der. Er vi enige om, at glasset er tom? Ja. Så er det næste der. Smil. Der er 2. Nej. Og den der finger, din pegefinger kan jo også slikke. Så kaster du op bagefter. Det vil gå over og kaste op. Nej, jeg nåede at synge det. Satan, så. Din pegefinger. Det er godkendt. Det er godkendt, det der. Nej, det gider jeg sgu ikke. Så fik vi en stor fisk til 500.